God dag alle sammen og velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. I dag da jeg taget turen til MCH Arena, som jeg har lige i baggrunden her. FC Midtjylland tager imod Brøndby, og i dag der har min makker Lukas Kristoffersen fra futsal-landsholdet. Vi spiller på futsal-landsholdet sammen, og i dag der vil vi tage med en tur ind på stadion, lave nogle tunneller, lave en masse tricks. Ja, der kommer til at ske en masse, men lad os nu bare komme ind. Vil ikke bare komme afsted? Kom i gang. Det bliver fedt det her. Kom med. Så er vi kommet en tur ned til omklædningsrummet, og vi vil lige tage en tur med derind, så I kan se, hvor FC Midtjylland I klæder om. Kom. Her har vi så omklædningsrummet, som I kan se. Der er lagt lidt bananer, æbler, pærer, diverse ting. De skal spille her om et par timer, så spillerne er selvfølgelig ikke kommet ned endnu, men om en halv times tid, så er der nok helt fyldt hernede. Og som I kan se, så er spillerne, de har deres eget sted at klæde om. De har fået navne og det hele. Deres største profil, det må nok være ham her. Den hollandske Van der Vaart. Han har spillet i Hamburg, han har spillet i Real Madrid, ja, han har spillet i rigtig mange topklubber, så ham er der nok rigtig mange, der gerne vil se ind på stadion her senere i dag. Om han kommer ind, det ved jeg ikke. Om han starter ind, det ved jeg faktisk heller ikke, men det bliver spændende at se. Men Lukas, skal vi ikke lige lave lidt lækkert hernede, nu vi er her? Lad os komme i gang. Og så går vi videre bagefter. God dag. Perfekt. Det bliver sol, når du ser det her, men jeg bruger det så lige din plads. Er du klar, Lukas? Kom bare. Ja, man skulle tro, du var fandt fart, der sad derovre. Læg den død på skinnebenet. Det var omklædningsrummet, nu gider vi ikke mere. Lad os komme ind på stadion. Så er vi kommet en tur ud til stadion. Som I kan se i baggrunden, så står den altså knivskarp. Og nu vil vi ud se, hvordan den ser ud tæt på. Lad os komme afsted. Er du klar, Lukas? Ja, bare. Let's go. Ej, det er flot. 20 grader, tror jeg, der er lige nu. Ja, det er dejligt. Ja, gør det godt spille ind i dag? Jo. Skal vi tage en kant hver? Vi gør det. Vi går på den anden side. Ja, jeg har venstre, du har højre. Nej, vi har fået besked på, at vi må ikke gå ind på banen, så vi må endda blive her. Men prøv at se, hvor knivskarpen står. Prøv at se. Der er slået græs den ene vej og den anden vej. Man kan se, det er et rigtig Superliga-stadion det her. Det er så fedt. Skal vi lave lidt lækkert herude også? Det synes jeg. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Du forvirrer mig, du begynder at lave alt muligt andet. Det er den anden, der laver alt muligt. Jeg bliver fuldstændig forvirret der. Okay, vi laver jordrull til den nu. Kun jordrull. Ja, kom. Lige præcis, så kører vi. Nå, kameramanden, du kan godt se hjem igen. Nå, nu skal Midtjylland møde Brøndby. Hvad tror du, kampen ender? Jeg tror faktisk, den bliver 1-1. 1-1? Ja, 1-1. Det er jo ikke godt for Midtjylland. Nej, men de ligger 3'er lige nu, og de skal jo gerne have en sejr i dag. Brøndby har jo ikke noget at spille for. Brøndby har jo fået sølv, så det er ligegyldigt for dem. Tror du ikke Midtjylland? Tror du ikke Ulvind lige kan... De vil også gerne have revanche. Nu tabte de jo i torsdag til Brøndby pokalen. Tror du ikke, de vil have revanche? Det kan godt være, at de tager en snæver sejr. 2-1? 2-1. Altså, ja, jo. 2-1. Tror du, Fanta Faren har scoret? Tror han kommer ind? Nu ved jeg ikke, om man starter ind. Jeg har ikke set holdopstilling. Det... Så skal det... Så er det frisbark, tror jeg. Det er frisbark, jeg tror også. Han kommer ind i 90 minutter. Den giver 20 gange igen. Han står 1-1. Han giver 20 gange igen. Så mål. Så mål. Nej, hvis han gør det for Real Madrid, så kan han også gøre det her på MCH Arena. Det er helt sikkert. Det tror jeg også. Ellers så er det dårligt. Så er det noget galt. Så er det noget galt. Ja, så er det noget helt galt. Nå, perfekt. Tjek stadion her på siden af. Prøv at se, hvor lækkert det ser ud. Folk er ved at gøre klar de sidste ting. Der går altså ikke lang tid, så det kan godt være, der er tomt lige nu, men om en time eller to, så er der altså fyldt herinde. Så er der altså topbrag. FC Midtjylland går efter bronze i år. De kan ikke nå sølvet, de kan heller ikke nå guldet. Det er klart, men Brøndby, de har altså fået sølvet i år, så de har ikke rigtig noget spil for. Så jeg tror, Ulven lige løber med sejren i dag. Thank you.
var sgu meget godt. Var det fint? Ja, det var helt ikke nu. Så I det? Så I det? MCH Arena, mine damer og herrer. Du er jo manden! I'm the man. Ja, det var god. Oh, det går ned. Det går ned. Det virker det lige nu. Lige nu? Hvad er det for noget at sige? Hvad er det for en kommentar? Jamen, jeg har jo haft en kritisk. Så må du gå derovre så. Jeg bare gå derovre. Jeg må lige op, så jeg kan vide den. Står vi her oppe på, jeg går ud fra, at det er hjemmeholdets tribune, går ud fra, det her, de står og er klar til at hæppe på deres spillere. Men hvis jeg nu sætter mig derop, og du står hernede, du laver et par tricks her, spiller den op til mig, jeg sidder deroppe. Tror du, vi kan det? Ja, det burde vi godt kunne. Så vi kan se på det? Ja, lad os gøre det. Jeg lægger den her bold her, så giver du dem bare gas, så kravler jeg op. Sætter mig her, der er lidt beskidt heroppe, men lad os gøre det. Ah, det er flot! Ej, hvor er det flot, det er. Ligger død igen. Kom klar ned. Kom bare. Ja, det gik da meget godt. Det gør det. Ja, så er jeg ikke sikker på, at alle Superliga-spillere kan gøre det. Jeg vil gerne se det, men nu er vi også freestyler. Vi kan lidt af verden med bolden, men nu skal vi videre. Skal vi videre og... Ja, vi skal ud og lave noget andet. Kom. Lad os gøre det.
Så er vi altså kommet lidt op i luften. Som I kan se, så er der tilskuerpladser hernede. Men prøv lige at se banen nu. Prøv at se, hvor skarpen står, når du ser det herfra. Du kan virkelig få et rigtigt blik ud over FCO Arena her. Ej, hvor er det flot. Nogle vil sige, at det er et af Superligaens flotteste stadion. Det må I bedømme derude. Jeg synes i hvert fald, det er flot. Jeg er imponeret. Det er fedt at se, at de går noget ud af det med banen dernede. Græsset bliver slået på en helt speciel måde. Det er altså virkelig fedt. Jamen, jeg er jo. Jeg går lige stadion. Banen er fremragende. Ja. Jeg synes, det er dejligt stadion. Og fedt logo, de fedt har. Sådan, ja. Fed uld. Ja, ja. Sådan der. Der var det. Er det okay? Vi er midt inde på MCH Arena. Prøv at se, hvor flot det er. Vi kan lige give jer en rundvisning her. Vi står lige på midten nu. Ja, det er perfekt. Der spiller vi ind til første tunnel, eller cirka 30 sekunder. Vi kan godt se, hvor mange børn vi er. Hvem kunne tænke sig at spille med Paris? Hånden op. Det var vores søger. Så abonner nu, og så ses vi bare næste gang. Nu er vi tilbage. Kom.